i sidste afsnit. Haha, nu har jeg den. Jeg stjæler det mest ultimative i hele verden. Noget menneskeligheden aldrig har set før. Der er den jo, den magiske nissehue. Vi skal passe på den, fordi det er den, der kan teleportere os alle mulige steder hen, når vi har den på. Det her skulle formentlig være nissernes indgang til deres hemmelige skjulested. Fifi. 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 Når kraften sover dårligt et helt år. Det kan være, den ligger noget under din seng. Så kigger jeg da lige. Der er noget. Hvad er det her for en ske? Det er sgu da julemandens ske. Det kan jeg da huske, for dengang jeg boede sammen med ham. Nå. Hov, der sagde den nemlig noget mere. Det er et gammelt kondom. Det er også julemandens. Det kan jeg huske, for dengang vi sov sammen. Jeg vil nu ringe ud og bestille en dame til nisserne, som en del af min hemmelige plan for afledning med min hemmelige ninja-mobile-phone. Hallo? Hallo? Det er Bens massageklinik. Hvad skulle det være? Det er tredje gang i den her uge. Hvis vi ikke er flere piger, så kommer jeg selv. Hej hej. Hvem om det kan være? Det kan da godt være, det er julemanden. Hej, jeg er en gave for julemanden. Så kom dog ind. Bare det var mig. Ja, du går glip med noget. Hvor er julemanden ond? Det er snyd! Det er jo ninja-svansen. Det sagde du heller ikke til mig, det der. Ligesom i sidste afsnit. Det var ikke sjovt. Det var da meget sjovt. Nej, men se nu her. Jeg har skaffet noget. Nå, så lad mig da se, hvad den kan. Aha, men så se her. Ja. Jeg skal lige tænde på strømmen. Aha! Hvad fanden blev han af? Han er faktisk ninja. Nu er jeg i kopirummet, så nu kan jeg kopiere den magiske nissehue i flere eksemplarer. Hvad fanden er koden til det lortmaskine, mand? Skæt om det lort, mand. Virk så. Jeg tror, de kommer nu. Yes, der sker noget, mand. Ja. Hvad er det Gunnar har gang i? Og hvad vil nisserne sige til det? Følg med i det næste afsnit. Den magiske nissehue, den er væk! Kom og køb magiske nissehuer. Det var din skyld!